Jeppe, vi får 1-1 med hjem fra Helsingør. Hvis du isoleret set kigger på resultatet, hvad tænker du så om det? Jeg tænker, at det er ikke det dårligste udgangspunkt for en hjemmekamp. Altså, jeg tror, at folk har forventninger til, at nu møder man første divisionshold, og så kan man afgøre det over en kamp. Sådan fungerer det ikke. Altså, det er et godt hold, vi møder, og det er et hold, der har momentum og på hjemmebane. Det giver også vinger i sådan en kamp her. Der er selvfølgelig nogle ting, vi kunne gøre bedre, men havde vi mødt et Superliga-hold og spillet lidt ude, så havde vi også taget det med. Altså, vi vil gerne have vundet i dag, ingen tvivl om det. Men vi kommer bagud, og viser god moral og kommer tilbage. Det tager jeg med. Så alt andet lige, så er jeg modereret tilfreds. Og hvad med præcisionen så? Ja, men jeg synes, den kunne godt have været bedre. Altså, vi havde prøvet at forberede os så godt som muligt på dem. Det er lidt en anden stil og lidt en anden sted og hold, end vi er vant til. Det skulle vi lige indstille os på. De har også nogle forser. Det er et dygtigt hold. Vi kunne godt have gjort det bedre på mange parametre. Jeg synes, fighten var der. Og vi undgår at gå i panik, selvom vi kommer bagud og får en skidt start på anden halvleg. Det tager jeg med. Nu ved vi lidt mere om den, og har lidt mere at gå ud fra til på søndag. Det tror jeg, vi forbedrer vores spil. Det håber jeg i hvert fald på. Hvad skal så forbedres til søndag? Ja, men vi skal have bedre perioder på bolden. Vi skal udnytte vores overtænder omkring. Jeg synes egentlig, vi kommer godt op på sidste tredjedel i perioder. For ikke rigtig gjort det helt farligt før til sidst. Og derudover så skal vi selvfølgelig ikke have dem score på en dødbold. Det må vi simpelthen ikke. Fordi der vil vi gerne være stærk. Men vi vil gerne være lidt farligere på den sidste tredjedel. Og udnytte de pladser på banen, som der naturligvis er, når de spiller lidt anderledes fodbold end mange andre hold.